podcast. Hvorfor har du din sokker eller sko på den ene fod? Fordi jeg skulle vandre på alle andre. Men hvorfor skulle du det? Fordi jeg kunne kanon. Ja, kanon smutter. Ja, men også det med sko, der har jeg på. Kras. Sidste dag. Vi taler mod Venumshammer nu. Og det er kanoerne. Vi er glade og trætte.